Hej Kasper. Var det længe siden, hva'? Ja, det er da alt for længe siden. Hvordan går det? Hvad laver du her? Jeg kan godt altid holde lidt øje med dig, min ven. Hvad, må jeg sidde, eller venter du på nogen? Nej, jeg venter ikke på nogen. Jeg sidder bare og læser. Det er simpelthen så forfærdeligt derinde, eller hvad? Ja, du sidder alene og læser. Jamen, jeg troede sgu da, jeg kendte dig, Jonas. Jamen, så er det ikke mig, der har så store problemer, at jeg skal sidde og drikke på en hverdag. Jeg har vel alle sammen vores problemer. Jeg har kun mindre, jeg ikke drikker. Hvad går du så ellers at lave, når du ikke sidder alene? Ikke så meget. Jeg læser på universitetet. Engelsk. Jamen, så er du vel blevet en SU, eller hvad? Og voksen. Ja, så bor du vel ikke længere hjemme hos dine forældre, gør det? Nej, jeg bor i lejlighed. Og jeg arbejder frivilligt som mentor, og så har jeg indimellem nogle timer i Netto for at få det internet rundt, du ved. Bjarke er lige død. Biologi-Bjarke? Ja. Er det ikke så længe siden, jeg gik forbi hans grav tidligere i dag? Okay. En gammel idiot, hva'? Der sidder sgu sikkert nogle kvinder et eller andet sted oppe i himlen og er farvet. Så slip bare en dag. Det synes jeg vel ikke. Du skulle altid sidde helt op foran og stige på din crush, han lærer, hva'? Han prøvede jo bare på at være sjov. Måske var han bare så bagud i sit syn på kvinder, at han næsten blev moderne. Kan du huske dengang, vi havde anatomi, og han skulle forklare sig om den menneskelige hjerne, og han delte den over i to, så vi også kunne se, hvor stor den kvindelige hjerne var. Ja, sikke en charme, tror jeg. Det synes du var morsomt, eller hvad? Ja, alle vidste jo, hvis man grinede af hans vittigheder, at man fik pluspoint i bogen, ikke? Ja, sjovt nok havde pigerne det diametralt modsatte pointsystem. Ja, det tog jeg ikke så tungt. Nej, det gjorde du vel ikke? Og vores lektor Blomme. Han var vores Mr. Nolan. Han var vores Professor Snape. Han var vores Ed Rooney. Han var vores Mr. Strickland. Det er så sjovt med døden, er det ikke? Hvad? Er du der? Undskyld. Nej, altså det er bare... Det var fordi, du prøvede at skifte emne, ikke? Vi var lige gang med at snakke om damer, var vi ikke? Hvordan går det med det, var? Jamen, det går bare strålende. Altså, jeg er blevet næsten lige så stor en kvindebedårer, som du var førhen. Så ikke endnu bedre. Ja, hvis du er lige så god til at score, som du er til at være ironisk, så vil ingen kvinder få fred. Men der levede jo ikke kun om at score, det handler også om forelskelse og kærlighed. Er det, I siger til jer selv, eller hvad? Der er stadig så uendelig meget, du ikke forstår. Du vil ikke forstå en forelskelse, om du sad og kiggede dig lige ind i øjnene. Jeg synes da, det fungerer meget godt. Men det her var undskyld. Jeg bliver lige nødt til at spørge. Men du har heller ikke noget imod at sidde lidt alene, har du det? Undskyld, hej. Hej. Hej.
Jeg sad lidt over bordet sammen med min veninde, og vi er på vej til at gå. Min veninde, hun er lidt genert, men jeg lovede lige at komme over med et telefonnummer fra hende til ham den søde. Nå, det er da fint. Jeg skal sørge for, at han får det så. Okay. Jeg hedder forresten Jonas. Okay, hej Jonas. Ej, kender jeg ikke dig? Ej, hvor sjovt at møde dig her! Hvad, har du savnet mig? Jeg savner dig altid, ven. Hvor var det, når vi kom fra det? Var vi ikke i gang med en ophedet diskussion om gamle dage, film og kvinder? Ja. Det har vi vist talt om før. Ja. Så er det godt, det er så utømmelige emner, ikke? Må det ikke, vi kan løbe tør alligevel? Altså. Nu er det jo dig, der bestemmer, hvad vi taler om, så det må jo være dit ansvar, kan man sige. Altid dig, der styrer samtalen. Det er fordi, det er sådan, du kan lide mig, ikke? Se, nu sad jeg jo og kiggede på det andet bord lige før, og der var altså nogle ret flotte. Ja, der sad nogle kvinder, og de var vist meget interesserede. Ja, vi er da også nogle flotte fyre, hva'? Jamen, du er en meget flot fyr. Du var nærmest heller ikke gået, før de kom over med et nummer til dig, vel? Altså, er du jaloux, eller har du bare svært ved at se klart? Du skal sgu da være glad for, at de kom over med et nummer til dig. Jeg har ikke brug for et nummer fra en eller anden. Hvad skal jeg bruge det til? Det synes var nummeret ikke til mig, det var til dig. Prøv at høre, de kommer ikke over med et nummer til en, der ikke er her. Ej, det er meget, meget genert. Det er svående. Så har jeg jo det til fælles. Det er jo nærmest som skabt for hinanden, men... Sig mig, hvad synes du om hende? Hvad, er hun en 7'er eller en 8'er? Se, det her det er problemet i en nødskal. Jeg synes, den her samtale den var spændende for 4 år siden. Så jeg keder dig, eller hvad? Det er jo ikke din skyld, du ikke har noget nyt at bidrage med. Du har bare ikke nogen nye historier, ingen nye perspektiver. Jeg ved jo godt, det ikke er min fejl, vel? Jeg savner dig bare så meget. Jeg vil ønske, du ikke sad fast i fortiden. At jeg ikke sad fast i fortiden? Men du har bare brug for... Har jeg virkelig det? Du sidder her helt alene, Jonas. Efter eget valg. Ja, uden nogen venner. Jeg har da dig. Du lever simpelthen i din egen fantasiverden. Men jeg arbejder... I den samme Netto, som vi gjorde, da vi gik i gymnasiet. Du retter stadig rundt med den fucking biografbillet, som om den gør nogen forskel. Jeg har bare brug for... At komme videre. Men... Jonas. Jeg kan ikke blive ved med at dukke op hver eneste gang, da du har problemer. Det er ikke værdigt, hverken for dig eller mig, okay? Jeg har brug for dig. Nej, det er lige netop det, du ikke har brug for. Hvad skal jeg gøre? Jeg kan ikke gøre det selv. Det behøver du jo heller ikke, vel? Men du ved godt, jeg er død. Ja, det ved jeg godt.